Velkommen alle sammen til sæsonens første foredrag. Og jeg vil lige fortælle lidt løst og fast om, hvad er det egentlig for noget. Nogle af jer har læst det rigtig meget, og der er også nogle, jeg ved, der sidder nogen, der ikke ved ret meget om det. Og det er fint, så vi fortæller bare, hvad er. Hvem er Martinus? Hvad er åndsvidenskaben? Hvad er det tredje testamente? Hvad er det egentlig for noget? Og det er noget helt specielt. Det kan man godt, det kan man roligt sige, uden at fornærme nogen. Men jeg vil lige sige det. Først vil jeg lige sige nogle praktiske ting, så vil jeg vise en 5-minutters film, jeg selv lavede for mange år siden. Den fortæller det nemlig super kort, hvad er det. Og derefter så vil jeg holde et foredrag med dialog og spørgsmål osv. Og vi tager det lidt på slappe linje på den måde. Jeg vil vise en masse symboler. Jeg løber meget sådan igennem løbende og bare lige fortæller nogle principper. Og jeg ved godt, når man er dem, der ikke har læst det så meget, og også os, der har læst det meget, jo mere man læser, jo flere spørgsmål får man. Jeg vil sige det sådan, det er ikke noget, man bliver udlært i. Og Martinus, han taler jo om reinkarnation. Martinus var jo en person, som, og det fortæller jeg lidt i filmen, så jeg vil ikke sige det to gange alle sammen, men han var jo en person, som i 1921 fik det, der hedder kosmisk bevidsthed. Det er faktisk noget, vi fejrer her i teatersalen hver år. Og den 19. marts holder vi det næste gang. Der var 130 til det første gang. Og det gentager vi på vores hensigt, der er at gentage det hver år. Og Martinus fik kosmisk bevidsthed, og det er noget meget, meget, meget specielt at få kosmisk bevidsthed. Han siger selv, at der er kun én i verdenshistorien tidligere, der har fået det, og det er Jesus. Det vil sige, at man havde en psykisk seevne, så man kunne svare på alle åndelige spørgsmål, man fik stillet, eller stillede sig selv. Så enkelt kan det siges. Og det lyder så, og han siger også, at det der er ved det her med åndsvidenskaben og de studiegrupper, vi kører her, det er, og Martinus siger selv om det, han skriver, man skal ikke tro på det, han siger, man skal selv efterprøve det. Det er meget vigtigt, at man efterprøver det. Fordi ellers bliver det bare noget, man tror på, og det er han ikke interesseret i. Han er interesseret i, at folk selv stiller spørgsmål til livet. Hvor kommer vi fra? Hvorfor er vi her? Og hvor går vi hen? Altså, det er hele den store forklaring, vi får med Martinus. Den helt store forklaring. Og der er heller ikke nogen foreningsdannelse bag det. Man kan hverken blive meldt ind, eller blive meldt ud, eller smidt ind, eller noget som helst. Der er slet ingen mulighed for noget som helst andet, end at selv studere det. Altså, det er ligesom, hvis I vil studere fysik eller kemi, så kan I gå ned og låne en bog om det og læse det. Man kan ikke blive medlem af noget overhovedet. Og det, han vidste jo, hvordan menneskene var, at vi elsker hierarkier, jeg bestemmer over dig, og der er overordnet og underordnet. Han sagde, at der er ingen overordnet, der er ingen underordnet. Altså, så er enkelt er det. Og det er helt nyt. Altså, han sagde også til de mennesker, der var tæt til ham, I skal være vide, at I er med til at danne med jeres mentalitet og jeres væremåde og alt det her. Så er I med til at danne grundlaget for den nu begyndende ny verdenskultur. Så det vil sige, at mange af de principper, vi kender fra vores far, mor og bedsteforældre, det kan vi godt skrotte. Fordi der er mange af tingene, der ikke passer. Der er selvfølgelig nogle ting, der passer, men der er nogle ting, der bliver vi bare nødt til at tænke nyt. Fordi det er nogle nye forklaringer, der kommer. Men der er selvfølgelig nogle gode gamle dyder, som vi skal beholde. Man skal være ærlig, man skal ikke lyve og stjæle og alt det der. Det er selvfølgelig meget fornuftigt. Men jeg tænker, at jeg lige vil fortælle lidt om, hvad der foregår heroppe. Heroppe der er bøgerne, man kan købe til kostpris. Og alt, hvad vi laver herude, det er, hvis i pausen er der kaffe og sådan noget. Der er fri adgang, og alt er gratis. Man kan smide i gavekasser, hvis man har lyst, så kan til at kaffe og så videre. De står heroppe. Og så kan man tage det her blad, der hedder Den Nye Verdensimpuls. Det kan man tage gratis, de ligger her, og jeg er endnu flere over i kassen, hvis de slipper op. Og så har vi desværre ikke fået trykt så mange, men vi har trykt programmet. Jeg kunne ikke finde ud af, præcis lige som det er, jeg kunne ikke finde ud af kopimaskinen. Så derfor har jeg trykt dem sådan, så de klipser sammen, og i alt for få af dem, så har jeg dem her. Der står hele programmet, hvad vi har herude, alle foredrag. Jeg kan sige det med det samme. Den 11. oktober kommer Ingemar Bridell og fortæller om oplevelsen af at være et med verdensalvet eller guddommen. Ingemar Bridell havde kendt Martinus, og derefter kommer Rolf Elving, der var den sidste personlige elev, han kommer i den 8. november, han går meget ind på, at man har dialog om tingene. Så man sidder og snakker om tingene, han laver et oplæg selvfølgelig. Så jer, der slet ikke har noget i internet eller sådan noget, der har jeg, det vil jeg sige med det samme, der har jeg to eller tre af dem her tilbage. Der er to tilbage. Så må I tage dem, hvis ikke I har internet. Og ellers, jer der gerne vil have det, I må slå navn og e-mail og så videre ned her, så får I det tilsendt. Og ellers kan man se det på livetskole.info.
Så der er flere muligheder, men jeg ved, at nogle af dem, der er gået et ged i det der med e-mailadressen. Er du sikker på det? Jeg var derinde og kigge for et par timer siden, og der kunne jeg ikke finde. Hvad var det, du kunne finde? Programmet? Det ligger på Facebook. Ja, det ligger på livetskole.dk. Det er på programmet. Programmet ligger, det er i hvert fald listet op, ikke, hvor programmet er på livetskole.info. Der ligger foredragene, de ligger ude i hvert fald, har jeg set. Ja, det gør de. Det er det, jeg fandt det, fordi jeg... De ligger på sådan en gardin, og man kigger over livetskole, og så kommer foredragene og så videre nede under. Og så bare lige trykker, så falder sådan en gardin ned, så står det der. Det står der alt sammen. Og så er der også en brochure heroppe med, hvad er det tredje testamente? Så tænker jeg, at jeg vil prøve lige at vise, inden jeg går i gang med at snakke videre, så vil jeg vise en film, som vi lavede på 5,5 minutter. Fordi så får I lige sådan en lille... Der ser I en masse billeder, Martinus. Det er egentlig det, der er fordelen. Så den prøver vi også, så vi kan få sat i gang. Noget sker der. Der sker der et eller andet her. Så håber jeg, at der er lyd på den. Og Martinus kan man jo sige faktisk, at han er vel nok Danmarks bedst bevarede offentlige hemmelighed. Han er den forfatter i Danmark. Jeg har undersøgt antallet af trykte sider, og det når op udgivende sider med bøgerne og hans artikler. Det når op på ca. 9.000 sider. Men på trods af, at han har et så omfattende forfatterskab bag sig, så er han faktisk i offentligheden fuldstændig ukendt indtil i dag. Og Martinus er jo en ganske speciel person. Han er dansker. Han har boet det meste af sit liv på Frederiksberg. Han var født i Nordjylland, og han blev født under ganske fattige vilkår og levede hos sine plejeforældre. Og han kommer senere i forskellige jobs som hyrdedreng og som postbud osv. Og som 30-årig arbejder han på Mariet Enigheden inde i København. Og der får han i 1921, da han er 30 år, der får han en kosmisk indvielse. Han bor faktisk inde på Nørrebro, inde på Jagtvej. Og der får han en kosmisk indvielse, hvor han i 1921 får en oplevelse, han får en Kristusoplevelse. Og det sætter ham faktisk i stand til, man skal lige regne med, at inden han nåede de 30 års alder, var han faktisk fuldstændig ubelæst. Han har ikke læst noget som helst litteratur, eller teosofi, eller antroposofi, eller noget som helst. Men når han er 30 år, der får han den oplevelse, og den ændrer fuldstændig aldeles hans bevidsthed. Han får faktisk det, han selv kalder kosmisk bevidsthed. Og Martinus kan man endvidere sige, at for mit eget vedkommende, så har jeg studeret det en 12-14 års tid, og det har betydet rigtig meget for mit eget liv. Fordi de åndelige love, det er faktisk, åndsvidenskaben har med sin åndelige love, på samme måde som den materialistiske, fysiske naturvidenskab, har den jo sit område, så har åndsvidenskaben sit eget område. Åndsvidenskaben beskriver jo livet. Man kan ikke måle og veje det, man kan kun se livets ytringer, man kan se, hvordan livet ytrer sig. Altså, det beskriver blandt andet karmaloven på en logisk måde. Det beskriver reinkarnationsloven, det beskriver den seksuelle polforvandling, hvorfor der er så mange lykkelige ægteskaber. Det beskriver rigtig mange ting i verden. Det Martinus beskriver som den eneste, hvorfor mørket eksisterer i verden, og der har en logisk kærlig forklaring. Og Martinus siger også, at alt det, han skriver, det er, man kan ikke blive medlem af noget, det er frit til at studere for enhver person i hele verden, og man har sagt bare, tag det alle, man kan bruge, og lad resten ligge. Og når jeg kan sige for mit eget vedkommende, så har jeg prøvet at forstå de der åndelige love. Og de åndelige love er faktisk ligesom en slags færdselslov. Hvis man kan færdselsloven, så er det meget lettere at gebære sig i trafikken. Hvis man kan prøve at forstå de åndelige færdselslove, som bliver beskrevet i åndsvidenskaben, så er der faktisk en meget, meget stor mulighed for, at man lærer sig selv rigtig godt at kende. Og man lærer sine medmennesker rigtig godt at kende. Og man lærer, hvordan at man klarer vanskelige situationer i livet. Og hvordan man sætter pris på livet på en helt ny måde. Man får faktisk en taknemmelighed på livet. Martinus giver jo en forklaring på reinkarnationsprincippet, med en fuldstændig logisk begrundelse for, at vi lever ikke kun ét liv, vi har uendelig mange liv, og mennesket er et evigt levende væsen, og de åndelige love er evige principper. På samme måde beskriver han karmaloven,
Og karmaloven, det vil sige handlinger, der opstår på grund af vores egne handlinger. Så det vil sige, hvis vi vil, have noget godt igen, hvor vi så noget godt, så høster vi også noget godt. Alle de her åndelige principper har Martinus beskrevet med hans kosmiske bevidsthed, med hans fulde dagsbevidste intuitionsevne, der satte ham i stand til at skrive bøgerne, hvor han var bare et redskab for guddommen til at forklare de evige åndelige love. Martinus arbejdede jo med hele sit værk fra 1921 til 1981, hvor han forlod det fysiske plan. Og tre år før hans bortgang, der, det er faktisk helt præcis den 13. august 1978, der forklarer han en lille udvalgt kreds af mennesker, tre amerikanere, tre danskere og en kineser, på en lille lejlighed ude i Vandløse, at hans samlede værk, som han næsten har arbejdet på i 60 år på det tidspunkt, er det, der hedder det tredje testamente, og det er færdiggørelsen og afslutningen på Bibelen, men ikke ud fra en trosmæssig sammenhæng. Det er en åndsvidenskabelig sammenhæng af alle livslovene, og det er en forklaring, der går ud til alle mennesker, der går ud til hele menneskeheden, ikke kun til danskerne, der går ud til alle, og den forener alle kærlighedsbudskabet i alle de store verdensreligioner, islam, buddhismen og kristendommen, i en stor åndelig videnskab, som han kaldte åndsvidenskaben. Og senere blev et par år senere tog Jarl Borgen fra Borgens forlag, gik han med på at trykke hele Martinus' værk. Og værket udkom faktisk november 1981, et halvt år efter Martinus var død. Tusind tak, Jan, for den fine forklaring omkring Martinus og åndsvidenskaben. Han siger rar ud. Ja, det gør han faktisk. Ja, det siger, at jeg har jo ikke kendt Martinus selv, men jeg har, fordi da jeg begyndte at undersøge det i 1992 cirka, så spurgte jeg jo alle mulige mennesker om, hvem han var. Altså folk, der havde kendt ham. Om han var en strandrøver eller hvad han var, fordi jeg tænkte, det her det er simpelthen for løgn. Det er simpelthen for godt til at være sandt. Det var sådan min umiddelbare indtryk. Jeg kom meget ind på instituttet, gik til foredrag og tænkte, der stikker noget under. Det er ikke rigtigt. Jeg tænkte, de går nok og røver mine penge om lidt. Der sker nok et eller andet. Altså jeg tænkte simpelthen, det kan ikke være rigtigt. Jeg tænkte også altid på det der med sekt, og det må være, der må stikke noget under. Men det fandt jeg bare ud af mere, jeg læste. Så gik jeg i gang med at læse bøgerne, og så tænkte jeg, det er virkelig... Det lyder virkelig rigtigt, og jeg tænkte, jeg prøvede jo hele tiden på at finde fejl i det, for at sige, at der må være modsætninger og sådan noget, ligesom hvis man læser filosofi. Man kan også sige, hvad Martinus ikke er, det er ikke filosofi. Det har intet med filosofi at gøre. Det er heller ikke noget, det er heller ikke digt. Det er faktisk, han sætter sig ned og skriver det, han kan se ud i fremtiden. Og det er selvfølgelig klart, at den verden, vi lever i, i øjeblikket, der sker jo en masse ting, og alt det havde han også forudset. Det der kommer til at ske, det vi oplever i de her år i fremtiden, det havde han faktisk forudset, men det kan vi komme ind på lidt senere i foredraget her. Ikke? Og jeg vil også sige til jer, som også står i det her, vi har heroppe, og det I kan se på hjemmesiden, det er, at vi har studiegrupper herude, for jeg er nye. Hvis I får lyst til det, så har I altid lov til at komme og få en prøve på en studiegruppe, og bare være med. Det kører vi om søndagen fra 10 til 1, eller fra 10 til halv 1. Det er lidt afhængigt af, og det kører vi cirka hver anden søndag. Der er I velkommen til at komme og kigge og se, og hvis ikke I synes, det er noget, så er det jo også i orden. Altså det kan få en smagsprøve, hvis I har lyst. Der har vi typisk en, der fortæller et symbol, eller to måske, og så læser vi i livets bog, det er hovedværket. Det er det, vi læser i øjeblikket. Så tager vi 30 sider i gang. Men jeg vil prøve på at gennemgå, jeg vil prøve på at anskueliggøre, hvad er det egentlig for noget, det her? Og man kan egentlig sige, skal jeg overhovedet bruge min tid på det her? Er der overhovedet nogen grund til, at jeg bruger min tid på de her ting? Og det er jo forskelligt for os alle sammen, men mange af os, vi når til et tidspunkt i vores liv, hvor vi ligesom får sådan nogle spørgsmål, hvor vi vil vide det der med, hvor kommer vi fra, hvorfor er vi her, og hvor går vi hen, og hvad er meningen med det hele. Og Martinus siger, at vi lever jo i en tidsalder. Han siger, at menneskene må lære at forstå, at de er evigt levende væsener. Det kunne han simpelthen se, at vi har evigt mange liv.
så vi reinkarnerer. Han vidste ikke, hvad det hed til at begynde, men han bliver genfødt, sagde han. Men han så faldt for nogen, der fortalte, at det hedder reinkarnation. Nå, det hedder reinkarnation. Altså, han var jo sådan en dreng ude fra Bøgelandet der, som havde gået en meget lidt i skole. 2 dage om sommeren og 3 om vinteren. Og han kunne kun det helt basale. Og han sagde, at det var jo rigtig godt for ham, fordi ellers ville de jo komme og skyde ham i skoene. Hans far var professor og havde stort bibliotek og har læst alt muligt op og dækket lidt til. Men han var fuldstændig ubelæst. Og det er jo det gode ved det. Jeg vil nu prøve at løbe en kavalkade af symboler igennem. Og det er de her symboler, vi har til at hænge, når vi laver udstillinger. Rolf Wewing har samlet 18 symboler i et stræk. Vi kaldte det først den røde tråd, og senere kaldte vi det et vindue til evigheden. Fordi det, og de har hængt på mange biblioteker i Danmark og Sverige, og der hænger en forklaring ved siden af på 3 sprog. Men Martinus siger, kosmisk bevidstløshed, det er ved, der er nogle spørgsmålstegn. Vi ved godt, vi ser nogle farver. Jeg går ikke så dybt i symbolerne, jeg fortæller bare lidt om dem. Der er nogle farver, det er nogle energier. Vi ved alle sammen, der er nogle energier i verden. Det er de fleste af os klar over. Men vi er ikke rigtig klar over, det ligger sådan lidt hulter til bulter. Orange, rød, gul osv. Og vi ved en masse fra den materialistiske videnskab. Den har brugt os meget, meget store ting. Det er derfor, vi har varme huse og biler og tog og flyvemaskiner og hospitalsvæsen og alle mulige andre gode ting. Det har bragt os meget, men den fortæller bare ikke noget. Men dens kompetenceområde er det, du kan måle og veje. Og det er fint nok, for det er det, den skal være. Men den kan ikke fortælle, og det her, han kalder det en åndsvidenskab. Det vil sige, der er ikke noget, der hedder måle og veje her. Det er faktisk lidt lige meget. Han kalder det livsytringsfaciter. Det er, hvordan livet ytrer sig, årsag og virkning. Og det er jo, når vi gør en ting, så ved vi godt, så får det en konsekvens. Og det sker på, det er kort fortalt, det du sender ud, det får du igen, på godt og ondt. Og derfor begynder, når man læser åndsvidenskaben, så begynder man at forstå, at det kan faktisk betale sig at være opført sig ordentligt, have en god væremod og være et godt menneske. Og vi er jo nået dertil i den store verden, at det tror man lidt på efterhånden, fordi jo mere vi kan røve af de andre, jo bedre, ikke? Og jo hurtigere og så videre. Men det siger Martinus, det kan virkelig betale sig. Den gamle kristendom er ikke så tosset endda, sagde han på sig meget. Og han kalder jo det, det har vi også i den her brochure, må jeg gerne sige, deroppe, der hedder, han kalder jo sit værk den intellektualiserede kristendom. Han kalder det for det første det tredje testamente, og det hører de også i filmen. Og der kan man jo sige, hvad har han gang med, ikke? Men han fortæller simpelthen til sidst, kære venner, han havde såkaldt råd, de spurgte ham, hvad er det, du har skrevet? Var der en, der kom nu? Ja, det er afslutningen og færdiggørelsen af Bibelen, punktum. Og der kommer ikke nogen andre forklaring. Det er den forklaring, det er brugsanvisningen til, hvordan vi skal leve de næste 3.000 år, kort forklaret. Altså, det er ikke sådan, når vi har læst det, så har vi bare forstået det hele. Det er jo ligesom, hvis vi læser teori, når vi kører bil. Når vi har læst teorien, det er godt, at det er jo ikke sikkert, at vi kan køre den særlig godt alligevel. Men så kan vi lære, at det ved godt, det er den måde, det skal gøres på. Men han siger kort og godt, at i øjeblikket, så ved vi bare, at der er en masse energier. Vi ved ikke noget om det åndelige, men i virkeligheden, så alle de problemer, alle de udfordringer, vi har i verden, det skyldes det begreb, vi kalder intolerance. Og det vil sige, at vi har her, skal lige se, om jeg har noget at pege med i lommen. Vi ser en jordklode herude. Vi ser vores jordklode, der er i flammer, rent symbolisk set. Og så ser vi 2 modstridende kræfter her, for eksempel, som ligesom lukker af for lyset, det guddommelige lys. Når vi taler om Gud, det kan vi lige godt tage op. Vi tager nogle svære ting op, fordi vi taler om Gud, når vi taler om Martinus og hans åndsbeskaber. For Martinus, der er Gud ikke en gammel, vred mand, der sidder på en sky og dømmer os for at have taget kagedåsen og sådan noget. For ifølge Martinus, der er guddommen alt, hvad der eksisterer. Det er selve verdens altet. Det er ikke engang universet. Det er hele verdens altet. Det er alt, hvad der eksisterer af materie og tomrum. Og bevidstheden er i tomrummet, siger han. Partikler tomrum har han skrevet om. Men intolerance, vi ser jo meget af den her intolerance med øje for øje og tand for tand. Det er faktisk det, man har hele vores kulturhistorie har jo arbejdet meget med, vi kommer ind på det lidt senere, øje for øje og tand for tand princippet. Og det var noget Moses han grundlagde. Fordi før hans tid var det endnu værre. Der slog man hele familier ihjel ad gangen. Men så sagde han, stop, kun øje for øje og tand for tand.
og ben for ben. Og det, i det gamle testamente står der en helt opremsning. Blodslagen for blodslagen, tand for tand, øje for øje. Og det er sådan helt, det fylder en hel side, hvordan man må hævne. Brækket ryg for brækket ryg, brækket arm for brækket arm. Det er meget detaljeret. Den der hævn, altså hvordan der bliver lavet regnskab i tingene. Men det, der kommer Jesus jo ind et par tusind år efter og siger, at de gamle har fortalt jer. Men jeg siger ja. Han gør jo simpelthen op. Jeg er ikke kommet for at bryde loven ned, men for at fuldføre den. For at opbygge den. Og det samme gør Martinus. Han forklarer jo, hvad Jesus har sagt på en videnskabelig måde. Så i virkeligheden kommer Moses er jo den, der er retfærdighedens profet. Øje for øje, tand for tand. Der skal være ordentligt ting. Ikke? Og det var jo fordi, man ville stoppe myrderierne dengang for flere tusind år siden. For det var jo ret voldsomt, som det foregik dernede. Og også heroppe, hvor vi bor, vikingerne var jo ganske, ganske dygtige krigere jo. Det. Så, ja, men der kommer Jesus på banen senere og siger, at vi skal tilgive vores næste. Vi skal elske Gud over alt, og vi skal tilgive vores næste. Og det var jo helt fremmed. Det var en helt ny lære. Og derfor blev man også nødt til at korsfeste ham, for at sige, sådan noget kunne man ikke have. Det var ikke cool latin. Men det havde så en større forklaring, som jeg kommer ind på senere. I øjeblikket, det levende væsen, det kalder han det levende væsen 1, det her symbol. Det viser, vi tænker på det første symbol, der var nogle farver, hulter til bulter. Når vi ser det her symbol, så ser vi, at heroppe for oven, heroppe, der har vi de her to dele, det kalder han jeget og skabeevnen. Og her der har vi noget, der hedder talentkerner, det og et skabende element. Det her det kan lyde lidt forvirret, når man taler om det, men i virkeligheden, så har vi alle sammen et jeg, det ved vi godt. Jeg er, jeg er gik, jeg er løb. Det har vi i alle sprog, i alle kulturer. Det er et ord, vi bruger alle vegne. Så det der jeg, det er evigt, siger Martinus. Og det kan man så læse om i livets bog, hvorfor hans analyse. Og vi har en skabeevne, der giver os mulighed for at skabe. Vi kan opbygge og nedbryde talenter liv fra liv. Vi kan blive bedre til noget, vi kan blive dårligere til noget ved et forkert levevis. På forskellige måder. Og i virkeligheden, så det kosmisk bevidste væsen, sådan lidt som Martinus, der kan se, hvordan hænger tingene sammen, det vil forstå, at vi har simpelthen både det her, det skabte hernede, det er vores fysiske legeme, det fysiske legeme hernede, med alle de her forskellige energier, han kalder instinktenergi, tyngdeenergi, følelsesenergi, intelligensenergi, intuitionsenergi, som er den allerstærkeste, og hukommelsesenergien. Vi skal ikke gå i dybden med det, men der findes nogle energier, vi har i os altid, også har haft i fortiden og har også ud i fremtiden. Så han har en logisk forklaring på, hvordan det er, og de der X1, X2, X3, som han kalder, som vi så før, de der tre dele, dem kan man også afbilde på den her måde. Vi har jeget, skabeevnen og det skabte. Og det, vi består alle sammen af det her jeg, og vi har en skabeevne, vi kan skabe. Vi kan være god til at køre på cykel, eller god til at spille på klaver, eller god til at alt muligt. God til at vaske op, eller det kan være alle mulige ting. Altså, store ting. Vi har en skabeevne, og så har vi vores skabte legeme. Det han kalder det treenige princip, symbol nummer 8. Lægger vi dem oven på hinanden, så har vi det her, der han kalder, populært sagt, sit hovedsymbol. Det har tre titler, altså nummer 11, det evige verdensbillede, det levende væsen, romertal 2, eller den evige guddom og de evige gudsønner. Og det her symbol, det er hans hovedsymbol. Han lavede det, så vidt jeg husker, i 1928, og han havde på det her symbol, han får kosmisk bevidsthed i 1921, og de store analyser er færdige i 1923. Så er de sådan set på plads. Men han var jo først ude og begynde at fortælle om det her i 1927, og da han havde fået det her symbol færdigt, så fik han følte, at han havde den åndelige verdens støtte. Han kunne mærke nogle væsener, der stod bagved ham og nikkede. Men nu var det på plads. Og det her symbol er rigtig svært at lave. Altså selv ingeniører, der skal tegne det, de har på tegneprogrammer har svært ved at tegne det. Men han tegnede med et stykke sejlgarn og en passer og en murpasser. Det er helt vildt, når man tænker på det. På det her symbol, kort forklaret, der ser vi, man kan sige, livet eller guddommen, eller man ser alt, hvad der eksisterer. For Martinus, der er guddommen alt, hvad der eksisterer. Fysisk og psykisk. Alt på en gang. Men her har vi rigerne, vi har mineralerne, det kender vi godt.
så har vi planteriget, kender vi også, og vi har dyreriget, det orange her. Der er vi her på jordkloden, og vi befinder os bevidsthedsmæssigt et eller andet sted mellem de højeste udviklede og de mindst udviklede her, bevidsthedsmæssigt. Men vi er beboere på den planet i verdenshavet, der er jordkloden. Og han siger, han starter med at skrive i livets bog, at vi er interplanetariske væsener. Det skal man også. Der er levende væsener på mange andre planeter. Og altså, vi tror jo, at vi kan flyve med en rumraket ud og finde dem. Det kan også godt være, jeg ved ikke, om vi kan det, men han, der, det er jo så umådeligt stort, det verdenshal, så vi kan slet ikke forestille os, hvor stort det er. Så i virkeligheden er vi her i slutningen af dyreriget, og vi kender jo godt de rigtige dyr, rovdyrene, tigeren og alle dem her, de er jo ret voldsomme. Men de lever på deres livsbetingelser, men hver rige har sin begyndelse, sin kulmination og sin mættelse, og så går det nedad igen. Så det vil sige, at vi er lidt ved at være trætte af at være i dyreriget nu. For dyreriget har tjent os i årtusinder. Altså der er sådan nogle små streger her, betyder, at vi har liv efter liv efter liv. Og der er mange flere, end der er der. Så vi er på vej ud af dyreriget og på vej hen mod den her stjerne, femstjerne. Og det er symbolet på kosmisk bevidsthed. Det vil sige, at vi får alle sammen kosmisk bevidsthed, uanset hvem vi er. Der er ikke noget med, at der er nogen, der ikke bliver optaget i den klasse der. Alle får kosmisk bevidsthed. Enten bliver vi slæbt derhen, og vi kan selv arbejde på det. Han siger, når vi kender den her åndsvidenskab og hans værk, så kan vi arbejde på det, for vi har bare fået i... Så kan vi arbejde på det, og så kan vi begynde at interessere os for det, og så bliver det faktisk lidt lettere for os alle sammen. Og så har vi de her verdener, og nu vil jeg ikke gå så meget ind på, men det er åndelige verdener. Han kalder det rigtige menneskerige, visdomsriget og den guddommelige verden. Og det er kæmpe oceaner af verdener, som vi alle sammen, det forstås den her vej rundt, modsat uret. Vi bliver læst den her vej rundt. Og alle os, det her det er os, som det er vores jeg er, og det er guddommens jeg er. Og vi vekselvirker hele tiden med guddommen. Man kan se sådan nogle stråler her. Så vi vekselvirker og kører den vej rundt. Og hvad er vores opgave nu? Det er at udvikle, hvad er livets mening, skriver han i den intellektualiserede kristendom. Det er at udvikle kærlighed. Altså det er simpelthen, vi har brugt rigtig meget tid på at komme ned i dyreriget og blive lært at blive rigtig voldsomme, liv efter liv. Altså det her med reinkarnationen, for jer der nu er det helt nyt, og hvad er det for noget, jeg står og snakker om reinkarnation? Der skal man så gå ind og læse nogle af hans bøger, hvor han begrunder, hvorfor vi reinkarnerer. Det kommer han med en forklaring på. Han kommer for eksempel med den her med sommerfuglen, som egentlig starter med at være en larve, så forpupper den sig, og så bliver den en sommerfugl til sidst. Den har tre stadier. Den har faktisk tre, det er organismeudskiftning, kalder han det, og vi udskifter også organismer. Mens vi lever, så skifter vi hele tiden kroppen. Cellerne er 700 år, så er det næsten helt udskiftet, uden vi egentlig ved det, mere eller mindre. Altså, vi har en udskiftning simpelthen. Men vi udskifter også kroppene mellem livene. Og han siger, det der med døden, det er også noget, mennesket kommer til at forlade det begreb, der hedder døden, fordi vi dør aldrig i virkeligheden. Og det er også derfor, han siger, at det kan ikke betale sig at føre krig. For hvis vi fører krig, vi kan simpelthen ikke slå dem ihjel. Og han forklarer, at de kommer op igen, og så møder vi dem i næste liv, og han beskriver et eller andet sted i hans værk her. Der forklarer han, jeg tror, jeg vil læse op, hvis jeg kan finde det, at det der med at slå folk på panden, for så tror vi så, at vi løser problemet. Det løser ikke problemet. Fordi vi bliver ved med at, vi bliver simpelthen ved med at møde dem indtil... Nå, nu fandt jeg det. Jo, jeg vil lige læse en bid op her af livets bog nummer 4, side 1635. Den bliver bare en lille smule om det der med at tro, at man kan vinde med at føre krig, eller det kan man simpelthen ikke. Man tror det, og det er en stor overtro, fordi man møder dem igen i næste liv, og så står de bare på banen i en ny udformning, en ny forklædning. Jeg tager lige en lille haps her. Den virkelige krigs dybeste natur lader således ikke sine ofre slippe, men forfølger dem atter og atter igennem flere inkarnationer, altså liv, med død og lemlæstelse, indtil disse ofres over døden hævede evige jeg, det var det, jeg talte om før, det hvide derop, jeget, evige jeg, har overvundet krigen for at udrydde den fra sin egen mentalitet, altså man har ikke lyst til at gøre det mere, og dermed fra sin organiske eller kropslige væsen. Døden er således, som vi har set, ingen befrielse fra krigens favntag. Atter og atter kan individet i nye liv blive hjemsøgt af krigen og på dens områder
slagmarker og domæner blive tortureret, lemlæstet og myrdet. Krigen er således menneskehedens frygteligste fjende, til den kan ikke bekæmpes med de moderne tekniske eller kemiske våben. Jo mere raffineret og altødelæggende disse bliver fremstillet, desto flere mord, drab og lemlæstelser kan krigen besørge. Men det er ikke krigen, der kommer til at bløde eller dø, men derimod menneskelige organismer af kød og blod. Og jægerne bag disse organismer må så atter opbygge nye organismer, der i endnu højere grad kan blive mejet ned, grundet på de fremskridt på, i våbenraffinementer, man på det fysiske plan i mellemtiden har været i stand til at opfinde og virkeliggøre, og så fremdeles. Tror man, det bliver anderledes, fordi man har opfinder endnu bedre våben, atombomber, eller midler, med hvilke man udsletter hele byer i gangen? Ja, selv om man virkelig nåede frem til at kunne tilendegøre hele stater eller nationer, ja hele kontinenter, tror man så, at man med sådanne midler kunne afskaffe krigen? Ville det ikke netop bevirke menneskets totale kapitulation over for krigen eller det dræbende princip til energier? Altså han forklarer i her og så videre, at vi... Undskyld. Kapitelnummer. Jeg kan bare... Og jeg kan, du kan lige få det bagefter. Jeg har ikke kapitel. Og det vil lige få bagefter, Lars. Det som han forklarer, det er i virkeligheden det, der sker, når vi har nogle fjender. Han forklarer det andre steder i livets bog, at så kommer vi, så møder vi dem igen, liv efter liv, indtil vi har tilgivet dem. Og det kommer vi ind på en af de andre. Altså hos Martinus, det er jo i virkeligheden, han bekræfter jo bare det, at Jesus sagde, at vi skal tilgive vores fjender. Og han, gang på gang kommer han tilbage til det der med på korset, hvor Jesus bliver korsfæstet, så siger han, forlad dem til de vide ikke, hvad de gør. Og det taler han jo om de der, der har tortureret ham, og alle de her ting. At man skal tilgive, selv når de torturerer ham og korsfæster ham, så tilgiver han, at han kunne hjælpe mig. Og det var det, at jøderne, det kunne de simpelthen ikke forstå. De havde jo forventet en messias, så kommer der sådan en der og siger sådan nogle ting, der vi skal tilgive dem. Det kunne de simpelthen ikke forstå. Det der sker med Martinus, eller jeg kommer tilbage til Martinus og hans symboler. Hans symboler understøtter livets bog og de andre bøger, fordi han har lavet noget, der hedder symbolbøgerne, og i symbolbøgerne beskriver han de her symboler, han forklarer dem, hvordan hænger de sammen. Og mange af os, vi er visuelle, måske 80% af os er visuelle. Vi kan godt lide at se noget med farver og former og symboler, så husker vi det bedre. Der er nogle ganske få, de har det ikke på den måde. Det tror jeg er 5-10%, de kan bedre lige se tal og tabeller. Det er som noget, hvordan vi er skruet sammen ind i os selv. Og statistik og sådan noget. Men det her, symbolerne understøtter, man forstår, man husker det ligesom i virkeligheden. Hvad er det egentlig, han skriver? Så han forklarer, hvordan det hele hænger sammen, og hvordan udviklingens gang er. Vi går igennem de her åndelige verdener, det rigtige menneskerige, kalder Martinus det. Kristus kaldte det for Gudsriget. Der bliver jo forudsagt Gudsriget. Der sker jo det med, Martinus' værker er jo fulde af bibelcitater. Martinus gik ikke ind og slå op i Bibelen, han gik bare ind og så i den. Han så med sin kosmisbevidsthed, hvad der stod. Så analyserede han det. Og der var den fuld af bibelcitater, hvor han går ind og analyserer, hvorfor siger Kristus det der. Så forklarer han Martinus det videnskabeligt. Det har en videnskabelig grund. Og det var nemlig nødvendigt, at Martinus kom, fordi mange forlader kirken og templerne og alle de her steder rundt omkring på verden, for de går der ikke mere. Brassendorf bare siger, at du skal være god, men, der er nogen, der, men mange de synes jo, at det passer jo ikke, fordi det er jo bedre ikke at være det. Men Martinus siger, at det kan virkelig betale sig at være det. Fordi det er den rigtige vej. Så det er i virkeligheden, Martinus siger, den gamle kristendom er ikke forbi. Den er faktisk kun gået ind i anden halvleg. Vi er faktisk ved en fornyelse af den. Og Kristus han blev spurgt af sine disciple, om ikke Kristus kunne fortælle dem noget mere, og så siger Kristus til dem, det kan jeg ikke, for I kan ikke bære det. Altså med andre ord, I kan ikke forstå det. Men jeg vil bede faderen om at sende talsmanden, den hellige ånd, som skal komme i senere tid og fortælle hele historien. Og det står i en af evangelierne beskrevet meget tydeligt. Og det siger Martinus til sidst, det er i virkeligheden
Det er det, jeg skriver. Det er talsmanden. Talsmanden betyder på hebraisk, det betyder en bog. En bogrulle. Det er sådan, den man rullede sådan. Man havde ikke bøger på den måde, men man havde noget, man rullede ud. Talsmanden, det er en bog. Talsmanden, den hellige ånd, er fra os Martinus. Det er bevidsthed, det er tanker og viden. Og det hellige, det vil sige, om det allerhøjeste, der eksisterer, det er guddommeligt. Så det er en bog, der indeholder tanker eller beskrivelser af det guddommelige. Altså hvordan lovene, livslovene hænger sammen. Hvordan livslovene hænger sammen. Og det her, det er bagsidesymbolet. Da han lige før han gik bort, så bestemte han, at bøgerne skulle se sådan her ud med omslaget. Han designede selv det her omslag, så det er forsiden. Lyset kaldte han det til at begynde med, og mørket. Det er den her. Og der var nogen, der sagde, hvor herre bevare den. Det kan du ikke, det kan du ikke sætte på en bog. Fordi det var folk, der blev helt vildt forskrækket over det her. Så sagde han, hvis ikke de kan acceptere de to symboler, så er de ikke redde til at læse bøgerne. Og det, han designede det med tredje og med i deroppe og romertal på, og det hele, der har været en længere diskussion om inden på sagen, hvad man skal skrive og hvad man ikke skal skrive. Men Martinus, han bestemte, sådan skulle det være. Og det her, det er bagsidesymbolet. I virkeligheden kan man sige, at det her symbol beskriver den verden, vi lever i i dag. Fordi vi har døden i hovedet, det er meget tydeligt, og folk vil undre sig, hvorfor har han nu sat det der. Det er fordi, vi tror på døden i virkeligheden. Altså, vi tror på, at der er kun ét liv. De fleste, det er meget almindelige opfattelse i verden, der er kun ét liv. Vi lever kun én gang, det er mange, der siger, men vi lever kun én gang, så vi bare have det godt. Vi lever kun én gang, men siger man, det er ringer på tro. Vi lever uendeligt. Og materialismen dermed, det medfører en overtro nummer to, alt er tilfældigheder. Og det er meget af den gode materialistiske videnskab grundlagt på, alt er tilfældigt. Og det kommer af ingenting og rent tilfældigheder. Det siger Martinus, det er også overtro. Og det giver nemlig den her nattesorte himmel bagved, hvor alt det er livløst. I virkeligheden giver det, alt kommer af ingenting. Det giver faktisk en fejlslutning hele vejen rundt. Og derfor lever vi på de her karmabuer, vi ser her. Det er karmabuer med den orange energi. Det vil sige et hjerte, det vil sige en person, et levende væsen. Og der er to svær igennem. Det er ret brutalt, kan man sige, sådan det ser ud. Men det er et væsen, der bruger moseloven, øje for øje, tand for tand. Man gengælder simpelthen, men jeg vil sgu ikke finde mig i noget. Men altså, det er den der, ikke? Altså, vi gengælder bare, og det vil sige, at det her liv, vi har, det fysiske liv, det er det orange hernede. Og vi gengælder liv efter liv efter liv. Vi vil sgu ikke finde os i noget, det skal bare få igen. Og det får den der, det giver krig og ødelæggelse til, at det, vi kender det fra hele vores. Jeg har taget en masse ting med fra avisen her, ikke? Fordi jeg tænkte, jeg klipper lidt ud en gang, men man kan jo finde flere sider om det hver dag, hvor folk bliver totalt vilde og slår hinanden oven i hovedet. Men jeg orker næsten ikke at læse det op. Jeg tog så en undtagelse her. Det er faktisk Ekstrabladet på forsiden. Og der er Tanjas søster dræbt af gal knivmand. Står der? Så står der. Så siger Tanja, jeg tilgiver morderen. Det er sgu da lidt specielt, ikke? Jeg tilgiver morderen. Nå, men det er jo rigtig kristendom ifølge Martinus. Det er at tilgive. Altså, og om vi kan det, det er jo så spørgsmålet, om vi overhovedet kan det. Men der er altså nogle mennesker, der tilgiver. Vi hører det nogle gange. Jeg kan huske, at for et par år siden, der var en italiensk turist, der kom til at ind på Nørrebro og blev stukket ned en kniv. Han døde en time efter, han nåede til København. Og det var meget i aviserne, det tog 2-3 år siden. Og så siger moren, jeg tilgiver moren. Og folk de tænker, hun er penge galt. Men der er virkelig nogle mennesker, der kan det. Altså Martinus siger, at hvis ikke vi kan tilgive, det kan også bare være meget mindre ting, vi skal tilgive. Det kan jo bare være en, der har sat koppen forkert, eller vendt toiletruden den forkerte vej, eller sådan noget. Det kan være en nede i bagatellerne jo, ikke? Eller ikke taget opvasken for tidligt nok, eller sådan nogle ting, hvor skraldbrusen ud, eller hvad det nu kan være, småting. Vi kan gå og irritere os rigtig voldsomt over. Altså det der med at tilgive, det kommer jo lige fra et lille øjekast til brutalt, det kan lige fra til atombomben, dybest set. Det er jo helt spektret i virkeligheden. Og det, vi kan øve os i det hele og tilgive alle mulige steder. Og Martinus siger, det er jo det her væsen, vi har her på bagsidesymbolet. Jordkloden er også et levende væsen, siger han allerede i 1932. Den er fuld med vulkanudbrud og naturkatastrofer, og jeg ved ikke hvad, og krige. Og det talte han jo også om. Vi har haft de der to store krige, og han sagde også, der kom en tredje, og en fjerde, og måske en femte af de store. Så han havde også forudset det der, de der ting der. Og
Men han sagde lige ned. Må jeg bare lige afgøre? Ja, selvfølgelig. Lige i forbindelse med tilgivelse. Det synes jeg er rigtig spændende. Ja. Fordi jeg tror, det er noget, der er mange, der kæmper med sådan noget. Selvfølgelig. Alle sammen, det gør vi jo. Der kan man meget nemt komme over i en misforståelse. Ja. Og så sige, at det, man tilgiver, det skal man selvfølgelig prøve på. Ikke? Ja. Men det betyder ikke, at man accepterer, at handlingen, at man gør en kriminel handling eller noget andet, og det kan man tilgive, men det betyder ikke, at man har accepteret, at det er en god måde at opføre sig. Præcis. Det kan man lige være med på. Jamen, det er meget god. Altså i forbindelse med, at man tilgiver, så siger man også, at så skal vi altså bare, vi skal bare lade alle folk opføre sig, som det passer. Det betyder det ikke. Nej. Det er ikke rigtig forstået. Det vil, efter Martinus, så vil det der være, hvis man gør det, du lige sagde der, så vil han kalde dig tossegod. Ja. Tossegod, og han siger, der er mange, der tror, de gør noget meget, meget kærligt, men de gør det slet ikke, fordi tossegode, de handler nemlig ulogisk. Ja. Altså det hele Martinus' værk, det går på tre ting: sandhed, logik og kærlighed. Altså det er nemlig meget vigtigt at sige. Man kan også sige, at nu havde vi ham der Hitler og Stalin og hvad de hedder. Vi kan jo godt det er nok klogest for os og selv vi tilgiver dem, men derfor behøver vi ikke at arbejde sammen med dem. Altså det er jo den der. Det er meget vigtigt, at vi. Han skriver direkte i livets bog sted, hvis man arbejder sammen med svindlere, bedragere og snydere, så er man tossegod. Fordi det er jo og han giver et eksempel som forældre, der ikke vil opdrage deres børn. Peter, tager du bare is nummer 5, fordi det er jo sgu lettere at få det fred her, ikke? Altså, det er jo ikke særlig kærligt, måske. Altså, du ved, nogle gange er det også kærligt at sige stop og nej, og sætte grænser. Manglende grænsesætning kan godt være kærlighed. Altså, for hård grænsesætning kan også være ukærligt. Altså, det er jo en voldsom balance. Hvornår er vi for hårde med grænsesætningen, og hvornår er vi for svage, og hvornår har vi slet ikke nogen? Hvornår er vi grænseløse? Altså, det er alt det der. Det er meget, meget. Men det er jo noget, han giver jo, i sin analyse, giver han alle mulige eksempler på det, så man kan sidde og sammenligne hele tiden. Er vi gået over stregen, eller er vi ikke gået over stregen? Med kærlighed, det er nemlig rigtigt, hvad du siger. Og det er også det med partiskhed. Han siger, hvis du er upartisk, jo mere upartisk du er, det starter han i begyndelsen af livets bog, altså den her store her, ikke, der som er i 7 bind. Der starter han med at skrive, jo mere upartisk du er, jo bedre vil du kunne forstå min analyse. Men upartisk, det er det samme. Det er ikke noget, så er jeg bare ligeglad med det hele. Og jeg mener slet ikke noget om noget som helst. Fordi det er jo så behageligt bare at være helt neutral. Altså, du ved, man kan jo også godt være, fordi man kan godt tage stilling og. Det lyder mærkeligt, men du kan godt være upartisk, men alligevel have en mening om tingene. Altså hvis du tager Kristus for eksempel, eller Martinus for den sags skyld, men lad os sige Kristus, han kunne sige helt klart besked på nogle ting om farisæerne. Vogt jer for farisæerne. De er udvendige, smukke og rene og indvendige noget alt muligt ting. Ikke? Han sagde jo klart besked om, hvordan tingene forholdt sig. Han bedømte, men det er jo, men det, så handler det om at dømme og bedømme. Martinus advarer mod at dømme folk, for med den dom, du dømmer, skal du selv dømmes. Så men vi bliver nødt til at bedømme, hvordan livet hænger sammen. Ellers er vi jo direkte ligeglade med det hele. Altså, vi bliver nødt til at forholde os til tingene, men det er bare, der må bare ikke komme emotionen på. Og så siger han, hvis du har emotioner, så prøv lige at skjule det for de andre. Så prøv lige at holde det sådan inde, så de behøver ikke at få synlig udtryk. Altså, det er jo det der, nogle gange, så siger det, det er sejt det her. Men vi må lige gå igennem det. Men det er fint, at vi lige hopper det. Altså, når man nu. Jeg tog en masse ting ind, fordi jeg vil fortælle jer, hvordan verden ser ud. Ikke? Men jeg så ved godt, at det er aviser, ser fjernsyn og sådan noget. Ikke? Men. Det kan jeg forestille mig, men jeg behøver ikke at fortælle jer, at verden kan være. Verden kan jo være ganske voldsom, så det behøver jeg ikke engang at overbevise jer om. Så. Altså, jeg tog sådan nogle klip ud med det ene og med det andet, ikke? I er overbevist. Hvad I er overbevist? Jeg behøver ikke overbevise. Bilbruppe, retvist, jeg ved det her, ikke? Og jeg ved ikke hvad. Ja, det sidder og venter på sekvensen af sin bog, hvad kommer efter den der? Hvad siger du? Jeg sidder og venter spændt på, hvad kommer efter den der? Nå, efter den der? Jamen, der kommer noget bedre. Der kommer noget bedre. Islamisk stat har halshugget kvinder fra hekseri. Og så videre. Der kommer en hel masse ting. Men her, lyset, det er forsiden. Det færdige menneske i Guds billede efter hans lignelse. Og hvad pokker betyder det? Det færdige menneske, det er det, der har fået kosmisk bevidsthed. Efter hans lignelse, det vil sige, det er ligesom Gud. Det har samme bevidsthed, altså en alkærlig bevidsthed. Og det kommer vi hen og får på et tidspunkt.
Og han siger, at de første mennesker på jorden får det omkring om 500 år, men de sidste er med, altså stort set med om 3000 år, så er jorden blevet en fredens. Men man begynder allerede at føre såkaldt kristuspolitik om 500 år, hvor jeg skal også tale om verdenssituationen i dag, og åndsvidenskabens nødvendighed. Det var et undertitel, jeg har sat på foredraget. Og her der er sket en forandring her i forhold til det. Det ligner det andet symbol, men det er bare ret meget anderledes. Men kulturen er det samme. Men vi har ikke noget dødning hoved deroppe. Der har vi et kristuslignende væsen. Har vi der. Og det symboliserer Kristus bevidstheden. Og det vil sige, at der er kommet en helt anden ånd. Det har vi sådan regnbuefarvet, hans symbolfarver, som også er regnbuens farver, eller er Helligåndens farver. Så der er kommet den her Kristusbevidsthed ind, som er selve talsmanden, den hellige ånd, eller Kristusbevidstheden. Og jorden, skyerne er ligesom tågen letter, kan man sige, er populært. Altså, skyerne forsvinder, og jorden bliver synlig. Og hvad er der sket? Der er sket en mental. Alt handler jo hos Martinus om, at vores tanker og vores følelser, at vi håndterer vores følelser og vores tanker. Det er ikke så meget med, at vi bygger et hus mere eller mindre. Det er ikke så vigtigt i den sammenhæng. Det er faktisk med, hvordan vi håndterer vores følelsesliv og vores tankeliv. Og han taler om, vi skal intellektualisere vores følelser, det vil sige, at vi skal have hjertet til at blive forbundet med hjernen og omvendt. Så vi skal prøve at få det, vi føler hernede i, det skal vi også prøve at sætte herop. Så er det logisk, det jeg føler? Kan jeg bruge det til noget, eller hvad skal jeg håndtere det? Det er det, der er den store øvelse. Og det er det, han bruger rigtigt. Han taler også om et andet sted om tankeklima, men det kommer vi ikke ind på her. Det er noget, vi fortæller meget om på vores sommerkursus over i Odense. Tankeklima. Men hernede, der har vi det levende væsen, der har ikke noget svært igennem hjertet. Det. Der er to hænder, der giver hinanden hånden. Det er faktisk vores symbol på Livets Skole på Facebook-siden. Livets Skole i åndsvidenskab, kan man se over os. Men det levende væsen, det er tilgivende væsen. Det her væsen er ikke hadende, hævnende og så videre. Det har stor tilgivelsesevne og stor kærlighedsevne, skriver han i symbolbogen. Og der kommer noget ubehageligt mod det. Det kan være en fornærmelse, eller det kan være noget meget voldsomt, men det tilgiver Gud hjælpe mig. Det tilgiver, og så forvandler energien sig til at blive, det følelsesenergien her, der kommer ud af det. Og det vil sige, at vores liv hernede for at være hadende, hævnende og straffende og alt det her, så bliver de tilgivende. Det er simpelthen det, der sker. Der sker simpelthen en ændring, og det vil sige, når jordens befolkning på jordkloden ændrer sig, så når der, vores mentalitet ændrer sig, så ændrer det sig at være på jorden. Han siger, at jordkloden det er faktisk et levende væsen, og det er mange, det er planeterne også. Og den har, det lyder mærkeligt det her, der kan man godt stå helt af. Men man kan sige, hvis der er nogle ting, der er sådan nogle, at jorden er et levende væsen, så kan man jo sige nå. Altså, der er nogle ting også, Martinus, der må man bare sige nå. Eftersom man ikke har kosmisk bevidsthed, så må man bare sige nå. Jeg kan ikke afvise det, men han siger, at jordkloden har jo åndedræt, det gør den via havene, der afgiver og den ånder, og via skovene og alt det her. Så det har både skeletopbygning, det er bjergene, og det har også, det har kunnet hjælpe os hjerneceller og seksualceller, og det er menneskene. Han bruger de to ting om det, der bliver som regel sagt, at det er hjerneceller, men han siger også seksualceller. Og det skal forstås på den måde, at menneskene er meget skabende. Og hjernecellerne, det er, at vi er meget, altså vi tænker, at vi er jo den, der har den største intelligens blandt pattedyrene. Og vi er jo bare et pattedyr i den højere ende af skalaen, dybest set. Og vi har alle de karakteristika, som pattedyrene har. Altså vi føder jo børn og alle de her ting. Og vi er bare et højere udviklet pattedyr. Men i virkeligheden siger han, at vi er meget, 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 meget farligere end pattedyrene. For rovdyrene er en rovdyrene, fordi rovdyrene de slår bare dem ihjel, de skal spise. Men vi kan gå hjælpe og finde på at slå en hel by ihjel, hvis vi har våben nok til det. Vi har faktisk mange af os, nationer og mennesker, har det her, vi kalder djævlementalitet. Vi kan rigtig regne den ud. Det gør dyrene sgu ikke. De spiser dem der lidt, så de er nødvendige. Ikke? Og de er faktisk ikke så dræbende som os. Vi er i en overgang, menneskeheden er i en overgang, hvor det er ret farligt i øjeblikket. Og Martinus siger selv, vi kommer ind på det med at bruge bønden. Han sagde, jeg forstår ikke nogen mennesker til at bruge på den her klode uden at bede hver dag. For der er så mange farer med alt muligt. Man må lige bede, og jeg har faktisk en lille bøn, som I kan tage heroppe. Han skrev til en dame. Det er dårligt kopieret, men jeg har lagt den
30 stykker, jeg lægger dem heroppe. I kan tage dem i pausen, i kaffepausen. Der var en kom en dame. Det handler jo meget om den daglige væremåde. Fordi, og så var der en, der sagde i studiegruppen i dag, hvorfor skal vi vide alle de her analyser her? Hvorfor skal vi vide alt det her? Jeg siger, det behøver man jo heller ikke. Men vi ved jo godt, at i alle de gamle trosreligioner, islam, kristendommen, buddhismen, i den gamle form, hvor vi går i templer, synagoger og kirker og alt det her, der forsvinder folk ud, fordi vi har hørt det så sikkert i mange, mange liv. Så vi ved bare... det bliver jo heller ikke bedre, at nogle af præsterne måske endda stiller sig op og velsigner nogle store kanoner eller et eller andet. Altså det, han skriver faktisk i en artikel her fra 1945, Freden. Jeg ved, at Kai Munk, han var jo en stor... jeg ved ikke, om det er ham, han skriver, om han skriver ikke. Han skriver, at nogle præster, de velsigner jo både frihedskæmper og soldater og alt muligt. Vi ser det, og det gjorde danskerne også. Der var en, der skrev et hyldestik til nogle frihedskæmper, der sprang tog i luften i Langeå og sådan noget. Altså, han siger, at der er mange, der forlader kirken på grund af, når præsterne de står og velsigner de der helvedesapparater, og samtidig med de står og siger, at de stikker de svære i skeden og tilgiver den næste, så tror de sgu ikke på det. De siger det ene der, og så gør de det fuldstændig modsat der. Men Martinus, han gjorde det til en dame, som arbejdede, jeg tror det var Grete Brinkhardt, hun gav det til en, der Borghild og hendes veninde. Og det var, jeg kan ikke huske, hvem det var, men der var en dame, som arbejdede hos en eller anden sur, vred, gal, irriterende, dominerende departementschef. Og det var simpelthen ikke sjovt at være der. Og så vidste hun ikke, hvad hun skulle gøre. Gik ind og snakke, så sagde, jeg kan ikke slæve mig en dag igennem. Det er simpelthen for vanskeligt, det her. Så skrev han en lille bøn til hende på sådan, at han tog sådan en karakteriskort, og så klippede han ud. Så skrev han bare fire ting, hun skulle bede om dagen. Og jeg synes, det kan bruges til alle. Jeg har selv brugt den en hel del. Der er fire ting, sagde han til hende. Han skrev Martinus ned under sig. Og jeg ved, det er ham, der har skrevet den. Han skrev, be om, at Guds vilje måske i ens liv. Og det er meget med, at man ikke, altså vi har jo mange gange vores ego. Jeg skal nok finde ud af, hvad der er rigtigt for mig. Men nogle gange skal man også gøre Guds vilje. Det skal man hele tiden skelne mellem. Gør man min egen vilje, altså min ud eller Guds vilje. Punkt 2. Be om en logisk livsindstilling. Man har en logisk holdning til ting, ligesom du snakker om lige før. Ja, vi skal bare være gode, ikke? Men vi skal også lige være gode på den rigtige måde. Altså, det er jo det valg, vi alle sammen har. Punkt 3. Be om at være beskyttet mod sine egne negative tanker og andres negative tanker. Hold da op. Altså man skal bede om, fordi tankernes indflydelse på vores helbred, og tankerne ifølge Martinus opmagasinerer blodet. Og blodet ryger rundt i hele kroppen hele tiden. Ikke? Så hvis vi tænker negativt om, det kan jo også være, at vi slår os selv oven i hovedet og siger, at jeg har været en idiot hele tiden. Altså, og det kan man godt gøre, selvom man har læst det her i 40 år eller 50 år. Så kan man godt falde i den grøft. Og det kan vi alle sammen. Så vi skal også tilgive os selv alle de fejl, vi har begået. Jeg havde faktisk en klient forleden dag, som også har læst det her, og vedkommende havde meget bitterhed mod sig selv, og så tænkte man må også tilgive sig selv, fordi vi har jo alle sammen begået nogle fejl. Uden fejl lærer vi jo ikke noget heller. Altså, og så skal vi bede om at være beskyttet mod andres negative tanker, fordi tanker har en kolossal kraft. Både positivt, altså de har jo både negative tanker og positive tanker, men der kan man så bede om at være beskyttet både mod det, man går og tænker negativt mod andre og mod sig selv, og også det, de andre tænker mod en. Og punkt 4, bede om at få mere næstekærlighed, skriver han. Bede om at få mere næstekærlighed, Martinus. Altså at være mere næstekærlighed. Men hvis I har lyst og sådan noget, så jeg lægger den bare her, og så kan I alle sammen gå op og tage bagefter. Der er rigeligt til jer alle sammen, hvis I vil have den med. Den er ikke skrevet så tydeligt, men jeg tror, I kan læse det. Jo, lad os gå videre til det næste symbol. Ja, selvfølgelig. Ja. Det er en femkant eller femtakket stjerne. Ja, det er så godt. Det er sekstakket. Nå ja. Er der noget lækkert noget af det? Nej, han går ikke ind og siger femtakkede stjerner og sekstakkede stjerner og så videre. Det gør han. Den vi havde før, der var også en femtakket før. Ja, men der har også været en sekstakket. Har det været en sekstakket? Ja, det mener jeg. Nå, det kan godt være, han har på... Ja. Hvis du tager alle hans stjerner fra alle hans symboler, ligger ved siden, så har du på det 12-takket og 8-takket og 6-takket og 5-takket. Okay. Og han går ikke... Men jeg ved bare, at den 5-takkede, tror jeg, står for det religiøse princip. Fordi vi har 5... 1, 2, 3, 4, 5. Vi har 5. Altså, mennesket er 5 dele, der stikker ud, ikke? Kan man sige. Og det her er guddom. Altså, jeg tror, han kalder det her for... Guddom, det må være guddommens... det må være symbol på guddommen, det her. Hej, Axel. Jeg har aftalt noget forkert. Hvad siger du? Jeg har aftalt noget forkert. Okay, fint. Ja, det er helt fint. Godt, Axel.
Ja, Pia? På Rosenbålen, så er der også en femtakket stjerne. Ja, vi har en femtakket. Nå ja, vi har en sekstakket der, en femtakket der. Det er rigtigt. Det er korrekt. Det her, det er guddommens jeg. Her er det en sekstakket af guddommens jeg, siger. Og det her, det er, når vi når frem til kosmisk bevidsthed. Men det er rigtigt nok. Men hvis man jagter symbolerne, der var faktisk en gang, der lavede et... jeg tager godt lige tilbage til den. Men det er rigtigt nok, der er den her, men det er... Men det må være noget med det religiøse princip, men han kalder det ikke lige det. Men jeg kunne forestille mig, at det er noget med det at gøre. Men der kan I bare genlæse symbolforklaringer, for der forklarer han præcis, hvad hver eneste ting på symbolet betyder og hedder, og hvorfor det hedder det. Så har vi den, der hedder evighedslegemet. Det skulle vi have fortalt i studiegruppen i dag, men den lige så kunne ikke komme. Og Axel, der lige gik, holdt en brændende god symbolforklaring om vejen mod lyset. Med det her symbol, der kan man kort sige, hvad du sender ud, får du retur. Det er en kort forklaring. Altså dybest set, i virkeligheden kan du godt se det her som en garnnøgle, som en bold, men den kan du bare vise flad. Og det vil sige, her har du jeget, har jeget derinde, ligesom vi havde før, jeget, og så har du skabeevnen, det er den der. Vi har alle sammen en skabeevne. Og skabeevnen, der kan du ligesom sige, at skabeevnen, den bringer du med fra liv til liv. Det er aldrig for sent at lære noget nyt. Der er mange, der siger, at nu er jeg jo 80, så kan jeg bare tage 1 cm smør på brødet. Det er jo lige meget, jeg er snart færdig jo. Og jeg kan bare drikke en ordentlig halvflaske cognac hver dag. Det er heller ikke... Altså, men det siger man til, nej, fordi alt, hvad du lærer til sidst, på godt og ondt, det hiver du med ind i næste liv. Så det er en god ting. Det er aldrig for sent at lære noget nyt. Og der er jo folk, der i en ekstrem høj alder lærer noget helt nyt. Jeg så en amerikaner, så som 98-årig lærte alfabetet, ABC. Altså, der er jo folk, der kan finde på alt muligt i en sen alder. Så det er aldrig for sent at lære noget nyt. Men her, der vil det sige, at alt, hvad du sender ud, der kan komme... Det her, det er karma. Karma betyder jo årsag og virkning. Og det betyder også skæbne. Men skæbne behøver ikke være negativt, jo. Altså, skæbne kan jo også være hammer positivt. Men det kan også være negativt. Altså karma, det er jo egentlig bare et neutralt ord, men det er, hvad vi ligger i det. Men det vil sige, at han siger, at vi kan have meget kort karma, der kommer tilbage med det samme. Du kan stå og fornærme en, og så får du bare en, der bryder sig af dig med det samme. Altså det er omgående, instant, lige med det samme. Og så har du karma-buer, der kører over uger, måneder, år, eller over hele liv, eller kører ind i næste liv. Man kan blive, han giver for eksempel det med jøderne. Han giver det eksempel med et helt folk. Folk kan også have kollektiv karma. Han giver det der med jøderne for eksempel. At hvorfor skulle de der lide, de der søde, rare jøder der passede deres børn og deres familier. Og så blev de gået hjælp og lige transporteret på kreaturvogne og i koncentrationslejre. Mærkeligt noget. Mærkeligt noget, for de var jo ret og velopdragende, de fleste af dem. Men så siger han, der kom karmaet fra dengang, hvor, hvis du læser i Mosebøgerne, hvordan de behandlede deres... hvordan de behandlede deres krigsfanger i Mosebøgerne. Altså, jeg læste børnebibelen fra mine børn. Jeg læste ikke det gamle testament. Det var simpelthen så overraskende, så de kunne ikke sove. Det er simpelthen så overraskende at læse det. Det er ligesom at læse Koranen, vil jeg sige. Det er næsten det samme. Det er virkelig overraskende. Noget af det. Altså, drabscenerne, hvordan du overfalder andre folk. Men Martinus siger, det er... Hvis du læser det gamle testamente, så kan du se, hvor grusomt, han bruger ordet grusomt, de behandlede deres krigsfanger. De brændte dem levende i ovne. De lagde dem ned på rækker og huggede armene af dem, og det er mest forfærdelige, du kan læse om. Men det er simpelthen karmaen, der kollektivt kommer 3.000 år tilbage, bum, så rammer den lige ned midt i Europa. Det er en kollektiv karmaudløsning, lige pludselig er den der, bum. Vi kommer til at se det på nogle andre symboler, men og du kan tage også, nu skal vi ikke altid tale om jøderne og tyskerne, det er så trivielt, ikke? Alle film handler om det, ikke? Det er så trist. Og så kan vi tale om tibetanerne i stedet for. De der tibetanere der, de bliver lige pludselig overfaldet af Mao her i, var det i 52, kommunisterne, vælter ind og besætter landet og torturerer dem ganske grusomt. Næsten ligesom Hitler, næsten lige så slemt. Og så kan man tænke, hvorfor skal de der lamaer og de der lama kommer derfra, han måtte flygte. Og det var ganske grusomt, det der skete der. Og det var fordi kommunisterne, nu skal I skulle være kommunister. Så skete der simpelthen det, og Martinus har jo en meget positiv beskrivelse af kommunisme, men han siger, at den skal jo ikke være som i Rusland og derovre østpå. Det er en helt anden slags, og det bruger han faktisk i denne her bog rigtig meget om at skrive, hvad rigtig kommunisme er. Fordi han kalder det kosmisk højkommunisme. Det er sådan noget, der kommer helt til sig selv. Det er ikke noget med tvang, men det er de jo helt misforstået. Så kineserne rykker ind i Tibet og undersvinger dem helt vildt. Og så kan man sidde og sige,
Så var der nogle tibetanere, der sagde, hvorfor skete det med os? Hvis du går præcis 1000 år tilbage i kinesernes historie, så for 1000 år tidligere, endda på årstallet, 1000 år tidligere overfalder de, der ryger de ned for de der Himalaya-bjerge og overfalder hele Nord-Indien og torturerer alle de mennesker, der er der. Det er præcis det samme, der sker. Det er bare 1000 års forskydning. Den har Martinus ikke skrevet noget om, men det er jo parallelt. Det er simpelthen et folk, der går ind og gør det der. Og så, der, det kommer simpelthen med stor forskydning. Og så kan man jo sige, det med karma, det er jo derfor, når noget sker i vores liv, så kan vi sige, hvorfor skulle det ske for mig, og det er jo uretfærdigt. Og vi kan rigtig let komme over i den der martyrrollen. Hvorfor skal vi? Det var da helt uretfærdigt. Hvorfor gjorde ham og hende det der mod mig? Og det kan vi jo ikke, vi kan jo ikke spekulere os til det. Det er simpelthen umuligt nærmest, fordi vi må bare tage vores skæbne, som det kommer. Han siger, det værste, vi kan få, det er det, der hedder martyrfølelse. Det er den mest nedbrydende tankeart, vi kan have for vores system. Og det er det er fandme synd for mig, det her. Den er, vi kan godt falde i den, men den er usund for os selv. Og det er fordi, det nedbryder os, og det kan jo ende i depression, og det kan jo ende i selvmord til sidst, altså det kan gå helt galt. Så det advarer han, kom ikke den vej, så må du, og der skriver han jo, man må hanke op i sig selv. Der er simpelthen ikke andet at gøre, så brug bønnen. Han anbefaler altid, at vi bruger bønnen. Marianne. Det er også det, vi er meget udfordret i dag, for i dag får vi at vide alle vegne fra, hvad der sker lige nu her. Ja. Og så er det nemlig det her med at være ikke partisk eller partisk og sådan noget, og så ligesom veje, jamen ja. Selvfølgelig har jeg en mening om det, men hvor skal jeg? Og så har alle mennesker det jo i dag. Selvfølgelig. De er jo ikke sådan, ved alt omkring. Vi er i en forceret situation, ja, sagde han også. Der sker, det er helt rigtigt, Marianne, fordi der sker. Han siger nogle steder, at der sker mere på 10 år, end der skete for et menneske, end der skete i gamle dage på 1000 år. Altså, i gamle dage, der kunne du, det din far lavede, det lavede din farfar også, og din bedstefar, der skete simpelthen ikke nogen udvikling. Men nu kommer det jo simpelthen teknisk og psykisk, sker der så meget. Der kommer også det med den seksuelle polforvandling, som jeg ikke kommer ind på i dag. Men forholdet mellem mand og kvinder, det skriver han jo op og ned og stolper på. Det er jo det helt store tema. Hos Martinus også, det er en af de store timer, han skriver om. Hvorfor har vi så mange vanskeligheder i de her par? Hvorfor bliver vi ikke bare gift, når vi er 17, og lever sammen til vi er 95, og så går det alt godt? Det er altså rigtig svært, fordi der er så stor forvandling. Så nogle gange så kommer vi, det jeg vil sige, det er, at vi lever en forceret udvikling. Det er det, Marianne egentlig siger. At Martinus siger, at vi kommer ind i en forceret, vi bliver simpelthen presset lidt mere, end vores forfædre gjorde det. Altså det, vi skal, begge to skal arbejde, og børnene skal passes, og alt det der, det er meget, meget mere voldsomt, end den gang, at konen arbejdede i huset ude på landet, og manden havde passet køerne, og så var det bare sådan, og det har de gjort i de sidste 10.000 år, der var ingen ændring i det. Men lige pludselig, så skal alt være anderledes. Så der er også alverdens ulykker, man skal forholde sig til, fordi dem får man jo ind hver dag. Nå ja, det gør man også. Altså før tiden, der er der en forsinkelse. I dag er det nu. Nå ja, du får det med det samme. Der kunne foregå en krig i nabolandet, du endte intet om. Skete jo. Det er rigtigt. Det er, helt, det er nemlig rigtigt. Hvad er det? Jeg spørger den der bøn, fader hvor, ja. Som han jo anbefaler, at det er den fedeste bøn, de kan overhovedet, ja. Bede. Hvad er deres forskel på den og den fader hvor er? Nå, men jeg vil selvfølgelig sige, at fader hvor, det er den helt sikre, ikke? Det siger altså, du, Martinus, vil være ja. Martinus, han skriver i en af bøgerne, ja. Han henviser jo til den højeste kristendom, ja. Det er bjergprædiken, Matthæus 5-7. Og der er den inden, hvor han skriver det simpelthen i en af de her småbøger, jeg har foran mig, at han kunne se tilbage i tiden, og så siger han på en bjergskråning på 2.000 år siden, gik der en mand i en rød kåbe op og stillede sig på bjerg, og så stod den 1.000 for i skare, og så kom der guddommelige ord ud af hans mund. Og det, der siger han jo til de mennesker der, fader hvor, den skal I bede, den her bøn. Det er den højeste bøn, der findes, siger Martinus, fordi den er uselvisk. Når vi beder fader vores, så beder vi for helheden og for de andre og for os alle sammen. Vi siger jo, giv mig en Mercedes i morgen, og så skal jeg også tage eksamen i overmorgen og sådan noget. Altså, det er jo helt anderledes, det der foregår der. Men hvad er der forskel med den? Nå, men det er forskel. Der er sikkert en lysår til forskel, men det her, det var bare en praktisk situation, hvor en dame, der kommer ind og simpelthen, okay, ved du, jeg orker dig simpelthen ikke at gå på arbejde i morgen, du, fordi ham der chefen, han er bare efter mig hele tiden. Så må vi jo have førstehjælp med det samme. Ja.
Men, og så havde han også en anden bøn, han lavede sådan til nogle af medarbejderne, at hvis ikke de kunne finde ud af, hvad vej de skulle gå, det er lidt meget andet, hvad vej skal vi så gå? Fordi vi har ikke ligesom i gamle dage to valgmuligheder, nu har vi fandme 626 valgmuligheder. Så måtte vi bede om, der bliver lagt sten på vejen, der hvor vi ikke skal gå hen. Vi kan bare bede om, at der bliver lukket af, der hvor vi ikke skal gå hen. Og så bliver der åbnet der, hvor vi skal gå hen. Og det kan vi jo bede om, hvis nu jeg ønsker et eller andet, så kan jeg, hvis jeg møder tre gange modstand lige i træk, så tænker jeg, det er måske fejl, det jeg ønskede mig. Så kan det være, at det var min egen vilje, jeg sidder på Guds vilje. Altså det kan være, at vi ønsker os noget i vores liv, hvor vi ikke skal gå hen. Så kan vi også nogle gange, så åbner alle dørene så lige med det samme. Det er nok den måde, men han kommer jo tilbage til den der med fader vor, det er en sikker bøn. Og han henviser også til bjergprædiken, som rent kosmiske sandheder er med at... Altså, der kan man selv gå ind og læse, og han har selv citeret den ene af småbøgerne her. Hvor han simpelthen siger, at det, der bliver sagt der, det er simpelthen det er en dyb sandhed, som vi bare kan rette os efter. Og det der med, der, hvad var det, du sagde, vi får det helt ind med det samme. Og det er jo også forudsagt, når man ser Johannes åbenbart og alt det der, så siger han, at der kommer til at ske rædselsscener, vi skal bare åbne fjernsynet. Vores børn kan jo ikke tåle at se det, vi skal ikke se det for sent om aftenen, så kan vi sove. Ikke? Altså det er jo voldsomt, hvad vi kommer til at opleve. Og Kristus han siger det jo også selv i Bibelen, der hvor han skriver noget om, at, eller hvad der bliver sagt, han siger, jeg tror, det er Matteus 24, hvor der siger, at han forfærdes ikke til det måske. Og så kommer de der voldsomme ting med, børn rejser sig mod, slår deres forældre ihjel, står der børnesoldaterne i Afrika, tænker jeg på. Ikke? Mm-hmm. Og det er folk mod folk, mand mod mand, børn mod forældre. Og det er, altså, det bliver meget voldsomt, men forfærdes ikke til det måske. Og så siger Martinus, når alle de her voldsomme ting kommer, der siger han jo, at, det, der siger han jo, at Danmark og Skandinavien, vi har simpelthen været så dygtige krigere med vikingerne. Vi har pandet så mange ned, så vi efterhånden er blevet. Vi er simpelthen blevet så krigstrætte. Vi ved godt, vi sætter nogen rundt her og der, men vi er i forhold til mange andre steder, er vi meget krigstrætte. Og derfor bliver det skandinaviske område under den der kommende store voldsomme krig, der skal komme, vi bliver skånet for den. Vi får to, og det sagde jeg allerede for 40 år siden, vi får to skæbner. Vi får mange flygtninge, og vi får varemangel. Og så bliver den tredje, det er, at vi bliver lazarettområde. Vi bliver nærmest sådan nogle store hospitaler, der skal, og, hvor krigene begynder, og så de flygter hertil. Det kunne jeg se allerede i 1975, så begyndte man at tale om det. At det skete, det er omkring i slutningen af 70'erne, talte han om, det ville være vores skæbne. Men vi ville ikke få direkte krigshandlinger, fordi vi havde simpelthen haft så meget krig, og vi har givet så mange banker, og vi har fået så mange bank. Så vi var ligesom lidt udlevet med det der. Så det er også derfor, vi er nogle i nogle lande, der siger, at de der evigt tilgivende skandinavier, ikke? Altså, du ved, de er jo... Chris, du nævnte i forhold til studiet, hvor vi på Røsling her går, at det kunne være taget så store som 3 millioner. Ja, det var bare noget, jeg gætter på. Ja. Men man kunne så godt vælge lidt mere, så sige varemangel, hvis der kommer mange flygtninger. Ja, så kan vi måske ikke folkeflygte, men har ikke penge til det. Men det kunne jo også være, at det moderniserede system, der brænder sammen. Det er der jo også tegnet sol og måne til det. Det kan også være forsyningssystemerne, der bryder sammen. Vi kører jo alt af halvdelen af det, vi har i super. Prøv at tage de spanske frugter ud af supermarkederne, så fylder de jo tomme med frugt. Ikke? Altså, de tager jo, altså, vi ser, der kommer udenlandske ting ind, frugt og grønt for eksempel i Italien. Altså alle de der, hvor der er solskin, der kommer det jo herop. Hvis lige pludselig ikke kan køre med tingene, så bliver der jo tomt jo. Så er det ikke kun den der med gæret, der slapper op. Så er det virkelig, vi ved godt, hvordan der er nærmest en lille borgerkrig, ikke? Fordi gæret slapper op. Altså, det var jo nok en forsmag på, hvad der kan ske. Og vi købte så meget gær, og ingen havde brug for det. Vi brugte stort set ikke noget, men der var jo bare... Altså, man kan jo stille et syg, hvis man får det der rygte kommer, at nu slipper det hele op i morgen. Det er bare det rygte, det er jo nok jo. Altså, men han siger, man skal ikke frygte det der. Han blev spurgt om det der. Skal man så frygte det? Altså, skal man ikke. Fordi hvis man, det er jo det med karmaen, den vi har her. Karmabuerne, det er også liv efter liv, og karmaen kommer tilbage. Hvis man har god karma i sin karmabank, kan man sådan set sige. Ikke? Hvis man har ikke ønsker at, hvis ikke man ønsker at gøre ondt, så har man heller ikke noget ondt altså, til gode. Så bliver det ligesom... Så bliver det bare det der, det lille karma. Vi kan alle sammen gå og have lidt sygdom, vi kan have lidt
ubehageligheder, økonomiske problemer eller whatever. Men det er jo forskel på at leve totalt i en krigszone, og så have det alle de her, som vi jo nok vil kalde luksusproblemer, i forhold til hvad man ellers kan se og læse om her, hvor de springer folk i luften, ikke? Og Nigerias nye stærke mand renser ud af militærets trop, og jeg ved ikke hvad. Det går hårdt for os over nogle gange, også det er helt vildt. Jeg tog nogle ting, jeg sørger ikke læste op for jer, fordi det er jo simpelthen så hårdrejsende noget af det, man læser her. Man behøver jo bare at tage avissiderne en gang om dagen og se, hvad der sker rundt omkring i verden. Det internationale sider, hive dem ud og lægge dem over hinanden. Så har man jo en helt kriminalroman. Det er jo voldsomt, det der sker, Bettina. Men kunne vi jo også vælge at lade være med at styre den frygt? Nemlig? Hvad man skal altid vælge? Ja, selvfølgelig. Præcis. Det vælger vi jo selv, jo. Det vælger vi jo selv. Altså det er jo klart, altså Martinus han frygtede jo heller ikke noget. Og han mente jo heller ikke, man skulle... Han levede jo også under 2. verdenskrig. Der skrev han livets bog 4, han arbejdede på den for eksempel. Og han tog det jo helt roligt. Og han mente jo også, man skulle behandle de der... Så fik tyskerne jo nogle bank efter krigen, ikke? Og der skriver han så om, hvordan skal man så behandle dem? Jeg skal lige se, om jeg kan finde det. Der står, han har en artikel, der hedder Freden. Den er skrevet i 1945. Der står, at Europa har nu fået et stort sår med krigen. Og den starter med, at Tyskland er kapituleret. Og så bliver der fred, ikke? Men er der nu fred? Nej, der er ikke fred. Der er våbenstilstand. Og så skriver han, at der er et stort sår i Europa, og der kommer et stort sår i Japan. Det skriver han lige 2 måneder, før Hiroshima kommer. Ikke? Altså, det var jo, japanerne var jo ikke nedkæmpet dengang. Og så skriver han, hvordan skal man nu behandle de her tyskere der? Vi skal jo regne med, at det hvor vi er, der var vi jo meget, vi havde, man kaldte det jo lavkage i fronten, ikke? Det var jo totalt hyggeligt, trods alt. Selvom der skete lidt små ting her, så var det jo, hvis man rejser i Rusland og Ukraine, og de fortæller om historier, så var det jo det var usammenligneligt, simpelthen. Og der skete også det der mærkelige med nogle af de der tyskere, der kom til Danmark. Jeg tror, det er noget, du går ind. Jeg tror personligt, de kommer ind i en anden energi. Fordi ham der, Werner Bester, var rigsbefuldmægtiget her, han var jo den rene djævel nede i Frankrig. Men da han krydsede den danske grænse, så blev han forvandlet til en engel, skriver de over. Så blev han bare rar, så nærmest i forhold til, hvad han havde været. Og jeg sidder bare og tænker, gad vide, om det var fordi, vi skulle have en anden skæbne. Jeg gætter bare. Men nu skriver han her, Martinus, han skriver om, efter 2. verdenskrig, det bliver lige ved, i de der måneder, hvor krigen er slut, så skriver han om os danskere. Og nu taler vi altså ikke om landene imellem, men vi taler om mennesker blandt mennesker, ikke? Mand og mand imellem. Der findes mange mennesker, der i dag er så hadefulde, at de på hoteller og restauranter og andre offentlige steder hverken vil hilse på eller svare på eventuelle henvendelser eller forespørgelser fra tysktalende mennesker. De skærer således alle over en kamp, ja, end også sådanne tysktalende personer, der selv har lidt under det nazistiske åg, og selv har måttet flygte til udlandet eller har måttet opholde sig under jorden. Tænk, hvilket snæversyn, for ikke at sige nazistisk mentalitet, man her bliver vidne til hos et væsen, der tror, at hade nazismen. Pas på, det er sådanne væsener, der i dag er fredens største modstander og krigens farligste mentale kilde. Altså, men det er jo hele tiden det der med at mærke på sig selv, ikke? Jeg kan komme i en kommentar, netop ja. Du siger, at ja. Poul Henningsen skrev i sin bog, skrev om en biografi om Poul Henningsen, ja. At netop efter 2. verdenskrig havde de jo en del tyske flygtninge, som vi sagde, ja. Og der blev jo nægtet lægebehandling for børn. Præcis. Alene, fordi, ja. Og så tillod Poul Henningsen at lave en artikel i Politiken, at han var flygtet til Sverige, han var jøde jo, ja. og fik at vide, at så skulle man jo i den mentalitet, var jo næsten Hitler-mentalitet. Ja. Og han blev altså meget, meget ille behandlet, ja. For de var nogle sådan holdning, kunne man ikke ja. Have, når man havde sådan nogle børster nej. Til tyskere, ikke? Ja, præcis. Og så synes jeg, at han kommer med noget. Præcis, det er jo i samme duer, fordi vi var nemlig ikke søde ved tyskerne efter 2. verdenskrig. Min farmor, hun gik faktisk og havde mange år kontakt med en jødefamilie, en tyskerfamilie, der boede ude i Mikkelejen. Hun døde. Ja, hun til at rense stranden for at løbe fra miner. Men de gav nemlig ikke, de gav ikke tyskerne lægebehandling. Og de undernærede dem. Det var ret slemt, det der skete der. Det var en skamplet på vores historie. Og da tyskerne overgav sig dernede i efter krigen, der blev de jo fanget af franskmændene. Der lod de dem stå udenfor
der døde 800.000 mand, der blev sat på en mark, og så blev der sat bitråd rundt om dem, og så fik de stålruller uden hende, mange af dem døde. Det var, og det begynder nu at komme frem blandt tyskerne. Man begynder nu at tage historien op i fjernsynet og sådan noget. Men det har været totalt tabu, fordi det var jo de gode, der lod dem gøre det. Altså, den er rigtig slem, den historie, og over østpå er det mange gange værre. Altså, hvis nu kommer til Rusland, så er det så slemt, så det er næsten ubeskriveligt. Men selv amerikanerne og franskmændene, eller hvad de var i franskmændene, de lod dem bare stå der. Og det er noget, der bliver taget op i historiebøgerne. Nu begynder man stille at snakke om det. At det skete, det sådan gjorde, sådan behandlede sejrsmagterne den. Men man må sige, at det der skete med, det handler om at lave en besejret håndtere en besejret fjende på en ordentlig måde. Og det kan være meget svært, fordi man har det der hævn som land. Og første verdenskrig, den kommer jo simpelthen af, at ved Folkeforbundet, så siger Wilson, den amerikanske præsident, nu skal vi være ordentligt over for tyskere, så siger franskmænd, nej, vi skal hævn, de skal betale, vi tager alle deres maskiner og alle deres penge, ud med. Og så siger tyskerne, de var så onde ved os, nu skal de have noget hug. Så bliver der anden verdenskrig. Det er altså det ene afler jo det andet. Det ene af vores, nu er det en meget forsimplet forklaring, jeg kommer med, meget forsimplet, men det er jo i virkeligheden den der med, at man skal behandle dem ordentligt. Versailles-freden efter første verdenskrig, der ville franskmændene absolut have tyskerne ned med nakken for en gang for alle. Og det blev medført bare en krig mere. Så man skal passe meget på. Amerikanerne gik ind og sagde efter anden verdenskrig, at I får en pose penge til hele Europa. Og det fik jo Marshallhjælpen over det hele. Og det nød de jo godt af at vokse op alle sammen. Og Stalin sagde, dem der hører under mig, de skal ikke have noget. Og de blev hammerfattige. Men det der skete, man kan sige, nu er det partisk, men amerikanerne, de forstod, vi skal få dem op og køre med det samme. Og franskmændene sagde, at de skal bare have flere håb. Men altså, det er noget med at håndtere det på den rigtige måde. Ja. Ja, men jeg tror, at man lige tilbage, det vi snakker om jøderne. Ja. Altså, der er den der kammer, der har ramt dem nu. Altså med, at de blev passet i den tyske koncentration. Ja. Det ligger 1000 år tilbage. Altså, det, ja, endnu mere. 2000 måske. Ja. Ja. Og så kommer spørgsmålet. Så siger du, at vi her i Danmark har været gode til at kæmpe. Vi er blevet med alle sammen bank. Vikingerne, de her, de har så... Har vi så noget tilbage? Vi har jo krammet så gode. Nej, altså, vi har jo fået rigtig mange bank af svenskerne. Altså, vi har jo kørt svenskerkrigene i mange år. Har du nogensinde været til en fodboldskamp med svenskerne? Altså, det er jo svært for mig at stå og sige, hvornår det slutter. Men hvis, der var en, der skrev, at verdenshistorisk, de lande, der havde kæmpet længst tid i år med hinanden, på Danmark og Sverige. Og det er jo rigtig meget, vi har kæmpet med de svenskere der. Vi havde jo simpelthen hver gang, at sneen smeltede, så kørte vi kanonerne over til Sverige, og så skød vi på dem. Ikke? Vi var endda så gode på et tidspunkt, så kongen Christian Tyran, han inviterede alle på slottet i Stockholm og gav dem en stor middag i 3 dage, og så blev de inviteret ned på gårdspladsen hele adelen i Sverige, og så blev de halshugget alle sammen. Og det, altså, vi har jo været sindssygt grusomme, altså, når man tænker på, hvordan... Og det, han hedder jo Christian Tyran i Sverige. I Danmark hedder han en eller anden fine navn. Jeg kan ikke huske, hvad Christian er eller andet. Men derfor, du mener nu, vi er altså så krigstrætte. Jamen, jeg tror, hvis du ser på, hvordan Skåne, Halland og Blekinge blev taget fra danskerne i 1656 eller deromkring. Vi afgav jo dansk land. Det er jo dansk land, der i virkeligheden er derovre. Så Palle Lauring, den der store historiske, han sagde, det er ufatteligt, som danskerne håndterede. De kan bare slippe på det. Vi var Roskildefreden, vi blev de hang jo folk op på pæle, de stak igennem dem hele vejen igennem Sverige, alle danskerne. Så vi tog slet ikke hævn, vi har ikke taget hævn over svenskerne nogensinde. Kun i fodbold. Altså jeg tænker, nu er det meget populistisk det, jeg står og siger, men jeg tror, ifølge Martinus, så har vi ikke krigskarma til gode hos os. Altså, men han siger jo et sted, skal den nye kultur jo overleve. Fordi han siger blandt andet til forskellige, at det åndsvidenskaben og det tredje testamente, det vil jo komme også ned til Arabien. Og han sagde til Girard, da han gik tur med, at det vil komme til araberne, der bor i Tyskland. De vil tage det med hjem til deres egne lande og forvandle deres kultur. For den kultur skal også forvandles. Altså, der er jo mange ting, der skal forvandles nu. Ja, jeg ved ikke, om du vil svare et spørgsmål, Anne. Nå, jo, altså det var mere et spørgsmål om, hvad vi har til gode. Det har jeg ikke for at få det. Altså... Og nu er du heller ikke ved, hvad er det? Pia? Nej, jo heller ikke et anfaldsbjerg her. Vi har jo en forsvarsbjerg. Altså vores militærsystem er jo også heller ikke en
her går ud og angriber en fjende, og forsvare dem, som bliver angrebet. Ja, altså vi har jo ikke, altså der, det er jo selvfølgelig, vil der sikkert være delte meninger om, at nogen siger, at vi deltager i nogle missioner, og nogen er FN godkendt, og nogen er ikke, og jeg ved ikke hvad. Martinus siger, at der bliver lavet en FN her, og der har man hærstyrker sikkert fra alle mulige lande, og det er sådan en slags verdenspoliti. Jeg forestiller mig, alt det der under FN, det forestiller mig, at forløberen til sådan en FN her, altså en, hvad hedder det, verdenspoliti, kan jeg forestille mig. Men jeg kan heller ikke forestille mig, at vi har for eksempel har noget imod svenskerne, vi har lyst til at overfalde dem eller sådan noget. Men om der kommer noget fra. Martinus siger, at vi er faktisk, at han siger det i sin sidste foredrag, der siger han faktisk, at vi er et. Jeg prøver at se, om jeg måske lige kan finde det sådan lige her et eller andet sted. Det kunne være, jeg var heldig. Men jeg ved her i hvert tilfælde, at han taler om. Det vil sige noget. Nå ja, han skulle faktisk. Det var heldig. Der var jeg rigtig heldig. Det er en tale, Kristi genkomst, talsmandens komme. Han holdt det på sin fødselsdag, den 11. i 8. 79 på Hotel Sheraton, for ca. 500 tilhører. Hans tredje sidste offentlige foredrag. Og der skriver han. Der siger han. Forsvaret, han taler om 3. verdenskrig her. Forsvaret er menneskehedens største svøbe. Menneskene tror, de kan redde sig med forsvar. De har kapløb om at lave forsvaret så nederdrægtigt, så pinagtigt, så djævelsk og så ødelæggende som muligt. Det kan man ikke bebrejde dem. Det hører jo med til deres natur. Men det er blevet deres værste svøbe. Og det skulle det også blive. Igennem de forrige krige med alle disse koncentrationslejre har menneskene set forfærdelige grusomheder. Men det er ikke forbi. Nu er det kommet dertil, at der kommer en udløsning i form af et stort ragnarok. Jeg har hele tiden haft den opfattelse, at det måske nok kom ved årtusindskiftet, men det kan jo komme før. Det kan også komme senere. Det vil komme til voldsomme udbrud, mange stærke udbrud og meget udslettelse. Men der bliver også sat meget store i kræfter i gang fra den guddommelige bevidstheds side for at hjælpe menneskene. Der er vældige kristuskræfter i gang for at hjælpe med til, at atomkræfterne ikke kommer til at ødelægge jorden. Vi bor på et dejligt sted. Skandinavierne og deres naboer bor på verdens bedste steder, men selvfølgelig kan vi ikke undgå at komme til at mærke virkningerne af krigen. Dette ragnarok bliver en bekræftelse på den hellige ånd og viser, at man ikke skal forsvare sig. Ragnarok viser den hellige ånds visdom og videnskab, og derefter vil fremtiden blive bygget op. Og så skriver han lidt senere. Man kan ikke lige med det samme sige til folk, I skal tilgive alt. Det er de ikke udviklet til, men de kan begynde sig i at øve sig i at tilgive og tænke kærligere. Vejen til det evige lys går gennem kærligheden til dem, vi ikke kan lide. Vi kan sagtens holde dem, der holder os. Men dem, der ikke kan lide os, skal vi også holde af. Derved ophører mørket i verden, og derved udrydder vi alt det onde. Så det er faktisk, men i den næste foredrag, der siger han faktisk det der med Skandinavien, at vi lever i et beskyttet område. Men vi får selvfølgelig de der følgevirkninger, som altid er krigens følgesvend. Altså, og i hans sidste foredrag, der siger han, at den tredje krig kommer, har anmars omkring år 2000, jeg tænker på 9/11, og den kommer i Arabien og i Afrika. Og det synes jeg, altså alle de artikler, jeg har her, det er alt sammen Arabien og Afrika. Jeg har 30 artikler. Det er bare alle vejen, hvor der røver. Altså, der er et voldsomt kulturnedbrud dernede. Det er et helt kontinent, der går under. Faktisk deres kultur jo. Ja, deres fundament bryder ned. Det er jo lande, der bryder sammen til det her. Det kan man jo se. Nu skal jeg passe på min tid. Åh, jeg har talt alt for meget, kan jeg se. Det er helt vildt. Det med reinkarnation, nu tager jeg det super hurtigt. Reinkarnationen, far, mor og barn, det foregår på den måde, at barnet bliver, man vælger, hvilken familie man bliver født ned i per automatfunktion. Det er ikke noget med, at man sidder i en billedbog og siger, det skal være min mor og far. Nej, det er rent automatisk. Der, hvor vi er på bølgelængde, der bliver vi tiltrukket.
Og det er derfor, at mennesker føder menneskebørn og ikke løveunger og så videre. Vi bliver tiltrukket, og vi bliver tiltrukket i de familier, hvor vi kan sige, det er utrolig uretfærdigt, jeg fik sådan en dårlig far eller dårlig mor eller sådan noget. Men det kan også være, at vi har fået en rigtig god en. Altså det kan være, vi får lige præcis det, vi skal lære. Det er simpelthen det handler om. Og det der, så skal man altså gå i detaljer med symbolene. Verdensgenløsningsprincippet, det jeg siger, det her er et symbol på, ud af dyreriget, op mod lyset, op mod åndsvidenskaben. Og verdensreligionerne, de vokser sammen. Der er ikke tre, men der er mange flere. Det kommer frem til en åndelig videnskab, det er det vide om. Her er religionerne dræbende, menneskeofringerne, druiderne, egypterne, mexikanerne og alle dem der, aztekerne. Det er voldsomt, man offer mennesker. Det er helt voldsomt, jeg har set film om det. Vi har hjertet ud banken og står og kigger på det. Det er voldsomt. Og her der bliver det bare, der kommer vi op til nadvaren og spiser sådan en sted for. Og herop der begynder man bare at forstå, at det er nødvendigt at forstå åndsvidenskaben i virkeligheden. For ligesom og det vil sige, at han siger jo, at verden, og det kommer så, at der er en verdensimpuls, der omkring år 1900-1920 går ned over jordkloden, som er her, og den påvirker den der kæmpemæssige udvikling, der er på jorden. Materielt, psykologisk og alt muligt. Der kommer flere impulser hele tiden. Og der er verdensstater er der i øjeblikket. Vi skulle nemlig også tale lidt om verdenssituationen. Der har vi landene. De er alle mulige regeringer. Pilene peger alle mulige retninger. De har alle mulige meninger. Nogle vil, det er fedt at have diktatur. Nogle de synes, det er fedt at have demokrati. Andre de vil have islamisk stat. Og der er alle mulige måder og meninger om, hvordan man skal gøre det på. Og nogle de vil have kapitalisme, nogle vil have kommunisme, og nogle vil have alle mulige ting. Der er mange måder at tænke på, at landene skal... Og det er jo klart, det er ligesom hvis man skulle til... Altså ligesom i en familie, der har mange, de sidder rundt om julemiddagen, og de har alle mulige meninger, de skal sidde og diskutere, ikke? Vi kender det godt, ikke? Altså det, du ved, hvor det skal hende der tage det gær, der sidder ved siden af Gert, fordi det går galt, ikke? Altså vi skal placere dem rigtigt. De her familier, to tredjedel af menneskene, det er den dræbende farve af afraren rundt om jorden. To tredjedel, siger Martinus, to tredjedel af menneskene er ikke begyndt at tænke den teoretiske tanke, at det kan betale sig at tilgive de andre. De tænker det ikke engang. Så det er en tredjedel, der tænker, at det kan godt betale sig at tilgive. Da vi kommer igennem en masse karma. Det går ikke så meget ind på grov karma, mellemgrov karma og det gode karma i toppen. Og det gode, det er jo altid det her med Røde Korsbevægelser, det er det med hospitaler, vi passer på de syge, de gamle, de handicappede og alle dem, der kan klare sig. Den stærke tager sig af den svage og hele tiden. Det er jo hele tiden den der måde. Det er den ægte kristendom. Og den bliver nu i, og så får vi det her til sidst, der hedder det kommende, fuldkommende menneskerige. I virkeligheden det, som Kristus kaldte det for gudsriget. Og her er afraren helt anderledes, den er guldgrøn. Det vil sige, hos Martinus, der er guldgrøn, det er farven på følelsen og intelligensen. Det er humaniserede følelser og altså hjertet og hjernen hører sammen. Og alle religionerne herude, de er gået på pension. Alt det vi nu oplever med alle de her religionskonflikter og alt det her, det vil være noget vi kommer og kigger på, som ligesom vi sad i Grækenland og kigger på Parthenon, når der står nogle gamle ruiner, og det er bare sådan noget. Det er fuldstændig ude af historiebøgerne. Altså alt det vi hører nu om islamisk stat og alt det der, det er ren historie. Om nogle hundrede år. Jeg ved ikke, hvornår det slutter, men det er, de bluser jo som regel voldsomhederne bluser op, før det skal bluse af. Altså, men landene, de bliver bare provinser i en fælles verdensregering. Og det er, hvorfor er den blå? Og den 12-stjerne, det var en, der talte stjerner. Hvem var det nu, det var? Det var dig. Men det er der 12-stjerne. Og 12, nu ved jeg, Martinus han siger bare, den er 12-stjerne. Han går ind og dybt analyserer det. Jeg ved, 12 står for fuldkommenhed. Det taler for fuldkommenhed. Men og de blå, det er fordi, de bliver ledet af intuitive væsener. Det er ikke nogen, der har sat valgplakater op, og jeg er bedre end ham den anden der, fra det dumme parti, der jeg ikke kan lide. De politikere, der sidder og leder den verdensregering, de bliver nærmest trukket ind og bedt om, fordi de har høj kosmisk bevidsthed. De forstår livslovene, de forstår, der er noget, der er reinkarnation og karma. De bliver gjort det, fordi de tager jobbet på sig, fordi det er bare nødvendigt. Altså. Det er en helt anden form for politikere, end dem vi har i dag. Det er en helt anden karat, selvfølgelig. Og åndsvidenskaben kommer ind deroppe og breder sig over hele verden. Og det er ikke noget med den her, åndsvidenskaben er specielt kristen, eller den kan gå ud til, det var også det, jeg sagde i indledningsfilmen, den kan gå ud til alle mulige, nationer. Og jeg vil lige læse en haps op af den, der hedder åndsvidenskabens nødvendighed. Kapitel
18. Åndsvidenskaben og freden. Internationalisme er således menneskehedens absolut eneste vej til udfrielse af mørket, til kultur, til frihed, til fred og lykke. Og da åndsvidenskaben udelukkende er en videnskab om menneskenes internationalisme, deres indbyrdes kosmiske broderskab, en beretning om fremtidsstaten eller verdensrigets struktur, kort og godt er en oplysning om alt det ved det levende væsens skæbne, som hverken den materielle videnskab eller den kirkelige religion har kunnet give menneskene. Og når han siger kirkelig religion, så er der altså også islam og buddhisme og alle de der. Altså det er jo det samme, nu taler han jo ud fra det koncept, han er i her. Ikke? Og den kirkelige religion har kunnet give menneskene, er det her synligt, at menneskenes sande fremtidslykke udelukkende kun kan placeres på åndsvidenskab. Det vil igen sige en videnskab, der afslører livets mysterium og dets love, og som ikke som trosdormer, men derimod som sammenhængende logiske tankerækker, der for intelligensen gør alt broderskab imellem nationer, racer, individer, synligt som en livsbetingende selvfølgelighed. Menneskets tilegnelse af denne indsigt i livets eller det levende væsens kosmiske analyse er det eneste, der kan fuldende den kultur eller hjertets dannelse, der får mennesket til at fremtræde i Guds billede efter hans lignelse, og dermed et verdensomspændende samfundslegeme af væsener eller celler, er julebudskabets forjættelse sker fyldest. Den varige fred lyser ud over med jordens kontinenter og have. Så beskriver han det. Altså, det hele kommer til at vokse sammen, og det er jo der, vi er på vej hen, men det er, der, han siger også, der er store fødselsveer undervejs. Det lægger han ikke skjul på, men han siger åndsvidenskaben, og det er derfor, jeg mener, at det kan, altså jeg slår slag for, at det kan betale sig at interessere sig for den, høre foredrag, gå i studiegrupper eller et eller andet, fordi man bliver klogere på sig selv, og man bliver klogere på sin medvæsen. Det er det, der er ideen med det i virkeligheden. Så jeg tror, vi vil slutte med de ord, og så skal vi have en kaffepause.